Kan man dæmpe LED? Ja, man kan. Det ved vi hos greenline.dk. Vi tester alle vores dæmpbare lyskilder og spots med de mest solgte lysdæmpere på markedet. På hjemmesiden kan du se vores dæmpeskema. Det hjælper dig til at se, hvilke lysdæmpere der passer bedst til din LED-belysning. Hos greenline.dk er der altid hjælp at hente, hvis du er i tvivl. Vi sender dine varer fragtfrit, altid, uanset ordrestørrelsen.